Som revisor har du udfordringer nok. Lovgivningen stiller konstant nye krav, og det gør dine kunder også. Er du for eksempel opdateret, når dine kunder har brug for vejledning om pension? Overholder du persondatareglerne i din revisorpraksis, og har du styr på den konkrete IT-sikkerhed? Er du parat til den nye hvidvasklov, så du undgår bøder? Og har du sikret dig mod erstatningskrav, når du reviderer eller rådgiver? Underviser med fingeren på pulsen, står klar til at tage dig en tur igennem det hajfyldte farvand. Mit budskab til virksomheden, det er, at vi vil meget gerne have, at folk begynder at bruge den her risikobaserede metode, som de er vant til at bruge i så mange andre sammenhæng, men også gøre det i forhold til sikkerhed, sådan så at når vi implementerer den sikkerhed, så render vi ikke efter alle boldene, men vi fokuserer på det, der er forretningskritisk for os. Som revisor kan du gøre rigtig meget for at minimere risikoen for, at erstatningskrav ødelægger din virksomhed. Når du laver aftaler med dine kunder om rådgivning, er det vigtigt, at de er udformet sådan, at der er balance mellem dit honorar og den erstatning, du højst skal komme til at betale. Til nytår der træder et nye hvidvasklov i kraft. Og det betyder blandt andet, at alle revisionsvirksomheder skal foretage en skærpet vurdering af de risici, der er for, at de kan blive misbrugt til hvidvask. Det betyder blandt andet, at man skal ind og se på, hvad er det for nogle kunder, man har, hvilke brancher kommer de fra, hvor er deres geografiske tilhørssted, og ikke mindst de ydelser, som man leverer til dem. Og så skal man altså huske på, at der kommer større bøder. I samarbejde med Danica Pension afholder FSA Danske Revisorer en række heldagsmøder rundt om i landet.